Vil du sige velkommen til en ny video, eller? Ja, skal vi gøre det? Velkommen til en ny video. Vi skal på nattejagt i dag. Vi har aldrig været på nattejagt før, så det er nyt for os. Vi har aldrig filmet om natten her, så det er også nyt for os. Så det bliver en hel masse med at finde ud af, hvordan fungerer det her. Hvordan gør man? Hvordan gør vi? Men inden vi går i gang, skal vi ikke lige vise, hvor det er? Fordi det er fandme et fedt sted, det her. Det er alt for fedt, det her sted. Let's do it! Let's do it! Vi har både Jesper Nordin og Jesper Kondo med. Vi har Morten fra Kingfish med. Og så har Kondo taget sin gode kammerat Torben med. Så har Kondo også sørget for grill og mad og alt. Så det bliver super hyggeligt. Without my love for the ocean, I would be long gone by now. It's some kind of devotion that brings me down. That without my love for the ocean, I would be no one. No one. Så vi skal have norske kammuslinger. De er sådan lidt let grillet. Til Langeland Cup, der lavede jeg jo bøffer. Ja. Så jeg har været op hos vores lokale slagter og et højrejsbøffer. Så vi skal have højrejsbøffer, banæs og fritter her. Det er frityrolien, der er sat over. En lille smule garnityr her, nogle syltede rødløg her. Så lige på siden. Og så har Nordin, han har rød og hvidløgsmør til. Ja, han snakker om, at det er lidt specielt med hvidløgsmør i snorkling. Normalt så dykker jeg heller ikke på en højrejsbøf. Men ikke engang skal jo være den første, ikke? Altså, præcis. Hvad så? Er det fritterne, der skal dernede i? Det er fritterne, der skal dernede i fritøsen. Fantastisk. Hvordan fungerer det egentlig, når vi svømmer vi ud og så svømmer op, eller går langs Går så langt vi kan op ad stranden. Ja. Der er et sten et par 100 meter deroppe af. Der er en 600 meter eller sådan op til pynten. Ja. Så det er en lidt lang svømmetur. Det kommer lidt på, hvad der er strøm og sådan noget. Vi har ikke skudt andet end skrubber og tunger og rødspætter, så det... Vi har mulighed for remdager, arbor, ørred, torsk. Der er masser af pelagiske fisk hernede. Ja, okay. Kasper, det er her. Det er nu. Det er Det er nu. Det er i dag. Det er nu, det skal ske. Det er dag, det skal ske. Hold nu kæft. Med stjerneklart, altså. Det er ikke meget bedre. Nej, det kan det altså ikke. Jeg synes, at det er besværligt at pakke grej og sådan noget. Ja. Og gøre det helt klart hjemmefra, og så ned ind i bilen og slæbe det tilbage op, når man kommer hjem og sådan noget. Men det er jo ingenting i forhold til det her. Standardpakken. Ja. Nå, okay, det er standardpakken, den her. Så ryger der norske kammuslinger på her. Og lidt griller her på panden. Så er der en lille appetizer her. Fedt. Yes. Tak. Det er nok den bedste måde at starte sådan en gang nattedyk på. Lad os se, hvor tykt den er, mand. Det kunne blive en god tradition jo, om ikke andet, ikke? Det stemmer jeg helt klart for. Om ikke andet, men runde året af med et godt spot, hvor der er den rigtige vind og sigt, og så lige få lidt god mad, inden man hopper i. Det kunne man også gøre. Men oppe her, er det noget? Eller er der en pæn side? Har du også stearinlys med? Jeg har stearinlys med. Nu kører vi lige lidt dogmestil, ikke? Så kører vi Bella Notte i baggrunden, ikke? Jo, det skal der være. Det er så rigtigt. Du ved jo godt, at en mere rigtig UV-aktur, ikke? Den starter med en 2-retters menu bestående af kammuslinger og højrevsbøf med candlelight dinner og Bella Notte. Kunne det gøres på andre måder? Du kan nok se, Anders, at det er sådan her, man laver nattejagt. Steam Sild, der bare har super fart på og ser enormt bange ud. Så bare lige spille øjnene op og så holde øje med, om der er en ørred lige i røven på dem. Ja. Fordi det er de store sildheder, der, ikke? Om I kan nå at se, om det er meget mørkt farvet og sådan noget. Det er ikke sikkert, jeg kan selv huske i starten, det kan man ikke nå. Det er bare, fuck, der er en fisk, og så skyder man, eller ikke, altså. Det er sgu et af at vide det, noget andet er at vide det. Ja.
Altså, Ja, og så kunne gøre det i nuet, ikke? Og så kunne gøre det, mens man er derude, og det hele er halvpanik. Men det er en super lejlighed for jer til at træne det, kan man sige. Det er at opleve det. Det er jo ikke fordi, vi bryder loven ved at komme til at skyde en nu, hvorimod det er det om 2 uger. Ja, så længe man udviser mådehold og sund fornuft, og behandler maden med respekt og alt det der, så skal man holde op med at dømme andre folk på. Helt klart. Altså det og specielt for nye jæger, som prøver lige så stille og skal finde ud af hvordan det hænger sammen, hvordan gør man, og hvad er ud og ind og op og ned af det hele. Men der er jo også hele den der UVA mod løsfiskere og omvendt. Ja, den kører så oven i hatten. Der bliver fortalt historier i hver af grupperne, ikke også? Altså hvis vi tager UVA og løsfiskere, ikke? Så løsfiskerne, de har en eller anden historie, der kører internt i deres grupper om, hvad er UVA og hvor meget tager de og alt det der. Og så UVA'erne, der kører der en eller anden inde i dem om, at løsfiskerne, de har jo heller ikke og så videre. Det bliver også noget rodet. Var det ikke Morten Villersen, der har lavet en podcast om det også på et tidspunkt, ikke? I dag er det den 3. november. Ja. Hvis I ser en farvet havre, må I godt skyde den. Ja. Ja, det skal bare være over 40 cm. Præcis. Det er jo så en anden ting, man som ny jæger ofte står med, den her med, alting ser meget større ud under vandet. Jeps. Vi var jo i Limfjorden her for at smide parlenskameraer væk og alt, hvad vi ellers havde. Men den hummer, som vi fandt nede i det her bildæk, den så jo stor ud nede i bildækket. Den var ikke stor nok, da vi så tager den op. Det var meget tydeligt. Og det er sådan lidt, jamen den var fandme stor under vandet. Og så dengang vi så satte den ned igen, så blev den jo stor igen. Og sådan, det er noget mærkeligt noget, det her. Men det er jo også bare fordi, når man så skal vurdere, hvor stor er fisken egentlig, du ser. Ja. Det er jo også noget med erfaring. Ja, det er også noget med at lære. Helt sikkert. Og igen, så er der det der med, som ny, så skyder du nogle fisk, som er under målet, fordi du ikke har lært at vurdere det. Ja. Og så skammer man sig helt vildt over det, og så får man skæld ud på Facebook. Og, men altså, det er ligesom en proces, som jeg kan forestille mig nogle undervandsjæger, der ikke har været igennem den. Nej. Så drop det der hykleri, altså. Og så siger jeg, okay, fint nok, du har skudt en fisk under målet. Nu ved du det. Har du forhåbentlig lært noget af det? Og så næste gang, så er den forhåbentlig større. Altså, præcis. Ja. Fordi det er den der med, man skal simpelthen lære en helt ny målstofsforhold. Ja. Er det Morten? Goddag! Morten. Hej Morten. Der er simpelthen serveret konto, han er jo slukket fuldstændig af. Hej Morten! Hej. Og gang i fabrikken. Det er jo magisk. Jamen, altså, hvad så, når vi kommer ud med havret og sådan? Altså nu, vi har ikke været ude med den, og vi har ikke set havret, og vi har ikke set noget. Hvordan ser det ud? Hvordan fungerer det? Hvis havren har her, så har jeg lyskegnen sådan lidt herude. Ja. Så nærmer man stille og roligt. Så små man ind på den. Ja. Og så er der jo, så er der nogen, der topskyder. Ja. Altså, ligger i overfladen og skyder nedad? Skyder nedad, ja. Jeg vil gerne, jeg dykker ned, så jeg har fiskebånder. Og så skyder jeg efter nakken. Så dør den gerne i skyen. Jamen ofte så vil du kunne finde den sådan midtvands eller blandt nogle tang eller ved siden af en sten. Og her hvor vi har en masse sten, så kan de stå i læ af strømmen. Så tit inde på helt lavt vand, ikke? De kommer helt ind og jager på, altså nogle gange er det helt ind på en halv meters dybde. Ikke 300 meter ud, vi skal bare 300 meter opad. Bare 3 minutter op, så kommer vi til pynten derop. Og så kan vi bare, så kan vi ligge og svømme mindre ud fra pynten så meget som vi nu vil. I forskellige retninger, så vi ikke ligger lige under hinanden. Ja. Vi kommer til at ligge meget kystnært. Så hvis strømmen går rundt om stenen er her, så står de måske lige der i strømmen, hvor det er stærkest. Når du så dykker ned, så er det vigtigt at du måske lige tage snorken ud af munden. Ja, indlykket. Blub. Stille og roligt. Altså, det løber ikke nogen steder, hvis du ligesom først har konstateret, at den står sådan og svejer. Ja, okay. Mange bare for. Så er det jo præg minke. Er du klar? Ja, jeg er klar. Vi skal på nattejagt for første gang nu her. Og det inkluderer jo også, at vi skal filme under vandet, og det har vi aldrig gjort før, når det er nat. Vi havde en snak med Michael fra Parlands, og han sagde, at det var super vigtigt, at vi ved lidt om, hvad farve lyset er for vores lygter. Og så har vi en snak med Morten fra Kingfish, som sørger for at udstyres med nogle lygter og lidt forskellige typer. Så vi har fået nogle Orca-Torch-lygter i 2 forskellige. Der er en på omkring 2.000 lumen og en på 1.000 lumen. De er begge to på 5.000 Kelvin. Det er vigtigt, fordi vi skal indstille kameraet til, at den ved, hvilken farve lys vi har med ned under vandet. Og 5.000 Kelvin, det er farven på lyset. Derudover så har vi fået fingre i en videolygte, en D820V fra Orca-Torch,
Forskellen er, og det kan jeg jo faktisk lige illustrere. Okay, så siger jeg, hvis vi tager den første jagtlygten her, så har den et meget, meget lyst spot lige i midten, og så ikke så meget rundt om. Det er et problem på kamera, for det betyder, at midten bliver overeksponeret, og det rundt om bliver ok. Så forsøget her, som Morten han mente, vi skulle prøve af, det er at bruge en videolygte, som ikke har sådan et spot, men har et meget mere jævnt lys. Og dermed så får vi ikke det her overeksponerede spot ind i midten. Og den kan man så gøre alt muligt med, og den er også super porno, hvis man lige gør sådan her. Men vi skal indstille vores kamera, så det passer til farven på vores lys. Og som jeg lige sagde, så er det 5000 Kelvin. Så jeg går ind på, nu er det parlenskameraet, jeg har her, og går over i settings. Og så har jeg min lille skærm her. Og jeg er gået ind i den, der hedder WBDCC. WB, det står for White Balance. Og ved at gå ind i Set White Balance, og så gå over, og så vælge min 5000 Kelvin, som er farven på lyset i min lygte. Og den har jeg nu valgt. Det vil sige, nu gør parlenskameraet det, at den justerer det, den optager basalt set for farven på det lys, jeg har. Og farven på det lys, jeg har, det er 5000 Kelvin. Så den her parlens, den er klar. Så mangler et andet parlens, og så mangler vi vores GoPros. Som vi har gjort med GoPro, nu har vi sat den på flat color. Vi har white balance på 4800, e-zoom på 800, shutter speeden auto, sharpness medium, fordi vi kan indstille det efter, eller det kan vi ordne i post-production. Og så har vi sat lyd på medium. Jeg ved faktisk ikke, hvad forskellen er på medium high og low på den. Men nu har vi sat den på medium. Vi finder ud af, om det virker. Så det her, det er GoPro settings. Det skal nok blive godt, Kasper. Vi skyder en fisk nu. Vi går ud og skyder en pelagisk fisk. Jamen, krydser fingre for en pelagisk. Det gør vi også. Det gør vi. Ja, det gør vi. Ja, for helvede. Fandme. Ja, så er vi kommet op, og det er pissekoldt. Nordin og Morten, de rendte over for at mødes med Kondo og Torben, der er på vej op. Der er masser af fisk derude. Der var havørred. Der var masser af havørred derude faktisk. Så mange. Desværre, så er jeg ikke særlig god til at bedømme størrelsen på den, så jeg har faktisk skudt med undermåler. Det er jeg ikke særlig stolt af. Ja, den er ikke stor nok. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Men jeg synes godt nok, det er svært at se under vandet. Altså det startede med egentlig bare, at jeg så en, og den stak ikke af, så tænkte jeg, okay, nu går jeg, så svømmede jeg helt hen til den og prøvede ligesom at sådan virkelig vurdere den, og kom frem til, den er for lille, jeg lader den gå. Og så svømmede jeg videre, og så kom den der, og så tænkte jeg, den er stor nok, og så kom jeg hen, og så skød jeg den, og i samme øjeblik, jeg havde hænderne på den, kunne jeg godt se, den er for lille, den her. Pisse os. I så efterfølgende så jeg jo faktisk mange på den størrelse. Og nu var jeg jo godt klar over, de er for små, lad dem gå. Men om ikke andet, så har jeg fornemmelse af, hvordan det ser ud under vandet nu. Fordi hvordan i alverden skal man lære det på anden måde, end at gøre det et eller andet sted. Jeg er ikke stolt af det, men jeg spiser den alligevel. Jeg siger, Kasper, den tæller ikke. Mission is not accomplished. Mission not accomplished. Den tæller ikke. Det er en undermåler. Og det betyder, at vi skal afsted igen.
Den skal nu nok blive til en god mad alligevel. Den smager fint, der er ikke noget der, men den er for lille, og det bør den ikke være. Nej. Så sådan er det. Der er ingen måde at så er lære der det livet. på. Skal vi gå ned og se, hvad Kondo og Torben kommer op med? Ja, lad os gøre det. Ja, lad os træde ned og kigge. Jeg fandt også en stol derude. Stol. Ja, eller sådan en ryglæn af en stol. Der er bare de mest weird, mærkelige, underlige ting ude i vandet rundt om Danmarks kyster. Ja. Altså, vi har jo selv fundet den der pistol der, som så viste sig at være en signalpistol. Hold da op. Her fisk. Ja, det er ikke undermåler, ligesom min. Fik du det? Ja, sgu den undermåler. Stærkt. Ja, sådan. Ja, det er jeg ikke så stolt af. Den har jo fået lidt farve, så den er jeg heller ikke stolt af, men Det æder med ikke meget farve, det skyder jeg på. den er lidt sådan gylden, ikke? Ja, så. Øl torsk. Sådan. Så er vi færdige for i dag, Kasper. Vi er færdige for i dag. Og, Hvad siger du til det? det er ikke nemt. Der er mange fisk. Altså, alle rygterne om, at der er fisk derude, når det er nat, det er helt korrekt. Det er også vildt besværligt. Altså, Det er også helt korrekt, man kan ikke se en skid. man kan ikke se en fucking skid der. Der var helt sort, når lyset var slukket. Ja, Fuldstændig. Og det er besværligt. Altså, jeg kæmpede rigtig meget med, at det hele filtrede sig sammen for mig. Det var noget rod. Men uanset hvad, det var fedt at være ude, det var fedt at opleve, det var fedt at prøve. Hej Kondo. Hej. Skål i her. Skål. Og tak for invitationen. Tak for en ærlig aften. Skål. Ja, det må man sige. Og Kondo, tak for meget. Ja, man lå lidt tungt. Nej, det næste vi skal, det er med dig på torsdag. Skal vi på ferskvand? Er det på torsdag? Det er på torsdag. Det er på torsdag. Er det ikke det? Det er næste video. Skal vi i ferskvand? Men det er uden bolen, ikke? Det er kun med kamera. Men der har vi en kammerat med, som du også kender, Mik Friis. Og han kommer i skubergear. Og med kamera, casing og hele lortet. Med hele balladen. Nu skal Og vi så rigtig ud og lave undervandsvideoer. Nu skal vi lave undervandsvideoer i Dronning Møllesø. Nu skal vi ud og skyde med kamera. Og se om vi kan finde nogle geder og sude. store gede? Ja, lige Ja. præcis. Det skal vi. Det skal Der er vi. en stor gede, der kan gå og miske sig i de der regnbueører der. Ja, lige præcis. Ja, den ligger bare og hygger sig der i sivene, og så bliver den bare fodret. Vi skal ned og se, vi er jo gamle søfiskere, så det glæder vi os helt vildt til. Nu har vi prøvet natjagt. Nu har vi prøvet nattejagt, og det var ikke nemt, men det er heller ikke sidste gang. Absolut ikke. Nej, det var det ikke. Det var alt for fedt, morgen. Fedt. Og så, Men så ses vi vel bare i næste video. næste video, Morten. Der ses vi også. Ja, der skal vi også med. Tak for denne gang. Hej.